Kelly Rowland, den smækre tidligere Wonder, Destiny's Child chick, hun skal giftes. Rygterne begyndte at svire her i sidste måned, da hun pludselig begyndte at flashe en ny diamantring. Og nu har hun altså fortalt i en interview med Queen Latifah, at den skulle være god nok, der er i bryllup forude med hendes kæreste Tim Witherspoon. Faktisk så er det rigtig lang tid siden Tim han friede til Kelly, men de har holdt kortene tæt til kroppen. Det foregik over Skype, for det ikke skal være løgn, mens Kelly hun sad langt væk i Bulgarien. Helt præcis, hvornår brylluppet det skal stå, det har Kelly altså ikke været ude at fortælle endnu. Men hvis hun bliver gift med Tim, så er det hendes første bryllup, men anden gang hun er forlovet. Tilbage i 2005, der smuttede hun fra den amerikanske fodboldspiller Roy Williams bare 2 måneder før, de skulle have været gift.